Velkommen til Bitpointer, din online auktionsform. Bitpointer er den billigste på markedet. Auktionerne starter ved 40 euro per vareparti. 0 provision til køberne, så køberne byder som regel mere. Sæt dine varer til salg nemt og hurtigt 24/7, når det passer dig. Du ved, hvor du står, eftersom Bitpointer bruger en fast salgspris per vareparti. Auktioner fra din egen eller din kundes lokation. Handelen foregår direkte mellem dig som sælger og køber. Du fakturerer selv den vindende budgiver direkte. Det er hurtigt, nemt og effektivt. Du kan arrangere betalingerne direkte med den vindende budgiver. Du kan også give en garanti på dine egne varer, som du sælger, hvilket skaber ekstra tillid hos budgiverne. Mange års branchekendskab har skabt et stort internationalt budgivernetværk med millioner af potentielle budgivere. Bitpointer har nye auktioner hver uge i hele Europa, så du ikke behøver at vente i flere måneder på en ny auktion. Ingen transportomkostninger til at transportere dine varer til et andet sted i Europa. Større sandsynlighed for højere afkast. Held og lykke med at sælge dine varer.